Halløj, og velkommen til. I dag, der skal vi simpelthen herind, ja. Og vi har lige pt. 40 af de der, så vi kan købe to af de her styles. De første bonus rewards, eller ikke de første, det er sådan de første seje. Og jeg skal 100% have hende her, fordi hun er nice, og det er hende, jeg kommer til at spille med i dag. Udover det, så ved jeg ikke, hvem køber man. Hende der måske. I guess. Ja, yeah, why not. Jeg kommer ikke til at bruge hende, jeg kommer til at bruge den anden, fordi hun er nice. Hende kan jeg godt lide. Hvis jeg ikke var, hun er den der. Edit style. Sådan. Hun er faktisk meget nice. Nu må jeg lige peppe hende lidt op igen med noget backblinger og pickaxe, så noget der fungerer. Og så må vi bare komme i gang. Skal jeg være en kæmpe stor klam fisk? Det må du selv om. Hvordan er det lige, men hvor finder de jer op? Slå der måske? Ja. Fisk med fisk på. Ej, what? Okay. Hun er så klam. Hun er så grim, og det er helt vildt. Helt vildt. Hun er så grim, det er sjovt. Ja, det er så rent nok. Men stadig. Hun er også bare fucking stor. Hun ja, det er hun. Hun er både tyk, og hun er høj på grund af hendes hat, og ja. Super. Det er bare pay to lose, man. Ja, det er det. Jeg tror aldrig, jeg fighter en, der har set det skin på. Jeg tror måske, det er derfor. Wait, hvorfor er der sådan en... Fuck er det? Fucking ninja. Live event is happening now, but no! Det er sikkert en det der party royale, er det ikke? Hvordan? Fuck jo, jo, det er, ja, det er sådan noget, man går ind, hvor man ikke kan fight inden. Jo, man kan skyde med paintball på hinanden, som ikke skader, tror jeg. Og så kan man se en eller anden tegneserie. Det er... Height, sådan. Ja. Så kommer bossen også. Man skal spille lidt mere liv. Sundt. Ja, lad nu være. Jamen altså, lad nu være. Lad nu være. Lad nu hurtigere end mig. Okay, super. Jamen, jeg fik bare lige sådan en vind. Så. Og lige ned her. Der kommer de andre også. Ja. Og vi er inde. Vi er ikke noget launch, bedre vi. Hit. Gider du at stoppe med bottle launch? Ja, den der fisk i den. Nå, skal vi bare prøve at stikke af? Er det maiden? Nå, de er mates. Ja. Nå, den ene. Nice, nice. Han er død. Så må de jo lade være. De havde launch, bedre. Jeg sætter det bare lige herop. Ja, jeg tager bare lige mit kast. Ja. En lille repeat fire. Okay. Der var flere. Jeg skulle måske poppe noget skjold inden. Jeg tænkte bare, at vi var good her. Det, nej. Hvor skulle du være Gucci? Skal jeg lige poppe et midkit? Det kan du godt. Hallo. Okay, ja, fair nok. Du går også meget i med... Okay. Jeg går. Jo, det... Jeg ligner jo bare et stort big shield, altså. Hallo. Efter du så, når du croucher. Den der kjole, den går virkelig langt ud. Face min grå pump. Du gjorde det. Hvor du ramte mere end mig? Ah. Du var langt fra max damage. Jeg ved ikke, hvad kan en grå komme? 140, tror jeg? Nej, jo. Hvorfor gammel er så kun 55 med min blå? Jamen, sådan er det nogle gange. Ja, det var en god, den der. Point for det. Hvad smagte den af? Ja, jeg har lige taget en Torcola, så... Cola. Åh, du er chok, hvad er det? Åh, oh shit, det er det der fucking sol der. Åh, jeg blev bange. ja, det er lort. Hvad fuck, er det en ting, man kan smide? Ja. Ej, du er ude. Hvad er kommet ud? Nej, nej, nu må vi. Åh. Hvor er du en ko? Yes. Pas også meget godt til. Hallo. Hvad er der? Fuck, zigzag, synes jeg nok lige. Hey, du, tak for at gå på mig så mange gange. Jeg har også en god pige. Du har jeg aldrig fundet på. Det er den der, Will. Den der, ja. Og de er sammen. Nej. Jo, de var. Hvad? De fightede dem mod hende. Jamen, så har der været et helt andet hold også. Ah, okay. Jeg tror, der er to solos, nemlig. De har to af dem. Oh my god. What? Ah, de er... De er også trælt at kæmpe mod. Det bliver hyggeligt, det der. Men det kan det ikke næsten tage hele huset. Jo, det tror jeg da. Det brænder fandme meget nogle gange. Ja, det er godt nemlig. Sway. Eller... Tak. Hvad laver du? Jamen, det var bare, jeg hoppede, så røg jeg ned i skraldspand. Det havde jeg bare måske. Ja, jo. Are you okay? Mhm. Jamen, det var ham her. Nå. Sådan. Ej, jeg troede lige, du kærede for mig. Nope. Not that all. Åh. Skal jeg vise, hvor meget jeg kærer for dig?
Så lang arm har jeg ikke pis. Ja. Jamen, jeg ramte dig jo ikke. Det er fordi, at jeg kan rende mig. Ej, men du får... Arh, nu skal vi lige... Jeg vil ikke blive en sur, hvis man ser ud af dem der. Okay, det er godt. Nej, nej, det går ud af mig. Hvad laver du? Det går da også ud af mig. Men jeg fik den på hovedet. Åh, fuck. Åh, oh, shit. Masser af liv. Jeg skal ikke tænke på. Jeg tror aldrig, jeg er den. Hvor det her er min hoved. Det er din skyld. Den ser jo sød, den er. Bare har bare hoppet ned i vandet. Ja, for helt i vand. Hvor fedt, der er gode penge i det spil her. Åh, oh, han er meget liv nu. Oj. Hvad laver han? Kommer over andre løb, tror jeg. Bare hele, hvis det er. Ej. Han er fisk. Der er to ufer. Der er også nogle med sniper og sådan der forskellige. Hvad hvis jeg... Jeg er nødt til at have et loft over mig der. Men de ikke tager mig op. Altså, jeg, nu står jeg nok i inden under loftet, så det er faktisk pisse hamrende dumt det her gang. Jeg tror, så jeg er syder du dem, så de tror, du sidder med den. Det kan du bare ikke. Vi er good. Og den er... Au, au! Lad nu være! Hvor er den henne? Au. Don't. Hvorfor bliver jeg laseret af AI i dag? Det er jo dårligt. Hallo. Jeg har på før 27. Ikke shotgun. Det er også kun grøn, jeg har, mand. Han må crack. Nu bygger han bare helvede til igen, sikkert. Hvordan kan han holde sig? Åh, ham den anden på mig. Åh, oh, da han døder med nu. Ja, jeg er død. Jeg er ikke død. Maiden er nederne. Åh, jeg kan ikke gøre noget. Fed. Hun er 16 på den, ikke? Er det soloen, der er derhenne? Det ved jeg ikke, for jeg har ham, der rammer 116. Oh, nå, der sidder en herovre. Det er godt. Ikke det helt fornemt dem. Nej. Hvor? Nå. Ja, jeg ved. Ah. 116 på ham, der er soloen. Er den der ikke nok? Oh. Som oppe han knockede en. Om ovenpå er cracked. Okay. Jeg dropte en. I stormen. Nice. Nej, han cracked ham med os. Ja, han var åbenbart ikke solo. Jeg tror hele tiden, du har noget soloen. Nice! Jeg forstår simpelthen ikke, hvem der var sammen. Nej, fordi han var der helt alene derovre. Ja. Jeg ved heller ikke. Fuck, det var mærkeligt. Ja. Holy shit. Vi klarer det, vi klarer det. Så, what? Okay. Så han den ene du pushede den over mod os, yeah, mens ham, hans makker sad og ikke gjorde noget ved ham den anden. Men ham der var oven på dig, han var vel en makker? Han var duen, var han ikke det? Nej, han var soloen. Fordi de to andre, de løb ned og krammede. Nå, altså, men de frejede bare lidt, de skød lige på et tidspunkt, men der var ham den anden stadig ovenpå. Det kan være, det var fejlskud, jeg ved det ikke. Det kan også godt. Det forstår jeg ikke. Jeg står det ikke. Nej, så er to. Og en sink. Holy shit. Oh, her. Jeg tror, det er cola. Ja, det gør altså noget. Mm. Hold da op. Og der er en myg med mig nu. Er nu værd? Myg. Og Magnus henne. Magnus og myggen. Har du ikke set det? Jeg havde vitaminpiller med dem. Åh, ja, okay. Jeg tror aldrig, jeg har set det lidt, men... I partisparken har det sjovt. Og hvis du spørger... Kan du få lov at komme med og se? Hvad er nu klar? For alt kan ske. Muldvapper, en lille myg kan klare selv en katsestyk. En Magnus og hans ven myggen. Jeg leger med dem med lykken. Og sammen kan de klare alt. Det er forfærdeligt. Jeg skal have farvet hår i aften. Jeg får for mange grå hår igen. Ja, yeah, har du ikke set mit billede på Instagram? Jo, jeg så hvis når man er udenfor i solen, altså der skrig, yeah. Altså der skinner de bare. Sjovt, du er bare striber jo. Ja, yeah, men det er ikke, altså, når hvis en gang, det gør jeg, for helt gråt hår, så er det noget andet, så. Ja, yeah. Men det der med, at jeg har helt mørkt hår, og så sådan nogle små grå, det ser bare pisse ud. Det er imponerende, du allerede har så mange. Ja, yep.
Den kan jeg fandt ud af, at jeg havde grå hår. Der var jeg 15 år, og så var vi i Tivoli Friheden. Og så lige pludselig kiggede min mor bare sådan malk på mig. Og så kom sådan stille og roligt hen mod mig, og så tager hånden op i mit hår, og så tænker jeg, hvad fanden har hun gang i? Og så bare kigger på det der grå hår. Og så var sådan, jamen det var den dag i Tivoli Friheden. Fuck, hvor fedt. Men den dag, du blev gammel. Ja. Det var også bare resten af den dag, det var bare fantastisk. Prøv, jeg lurer lige det kister, det kan jeg være der ikke på. Der er et ordentligt mere, og det hvis jeg mangler. Au, hvorfor er det, jeg skal... AI, stup! Er det hans hoved, det der? Det var det ikke. Au! Nu bliver det sjovt. Jamen, jeg hygger mig. Kæft, mand, det... Holy shit. Og så kan lige begynde at drikke igen. Han der. Der står I der, når du er en fælde liv på ham. Ja, men jeg skal godt nok stå og danse længe, så. Meget gerne bruge den deagle der. Ja. Den er deagle kiss, eller hvad? Men det ved jeg ikke, om det er en anden challenge. Åh. Oh. I'm trash igen. Hvor er den bare powwowy? Okay, du er sådan helt nede. Åh, okay. Jeg prøver lige. Okay. Cracked. Han har åbnet mig. Ja. Hallo? Han er død. Havde han en? Yep. Jo, han havde en big... Nej, jo, han havde en big from. Let's go. Let's go. Hvad havde nogen skar til mig? Det får jeg lov til at riste dig nu. Det tyder jeg sikkert. Nej, jeg er ingen dinget af det, men... Ej, jeg blev firstet bagfra. Åh, helt ved. Oh. Juha. Hvordan fanden kom han bare ind der? What? Hvordan kom... Wait, what? Get fucked. Det vil sige, med mig virkelig kommer der ikke noget tag, han hoppede bare ned. Jeg synes, jeg slog en gang, og så kunne jeg bare... Det går han bare skød på vej ned, og så den gik i stykker, for den lige var ved. Det tror jeg. Det har ham, jeg har ramt par gange. Nok. Yes. Oh, han er på mig! Nej, shit! Nej, jeg vil ikke... Væk! Nej, jeg kan ikke drikke vejret! Han er hvid! Kommer. Ja da! Ja, tak! Ja, han kan save dig med en 8. Men jeg havde noget bygget. Hvorfor kunne jeg ikke bygge? Åh nej. Ved du hvad, de finder sig ikke. Jeg er en believer. Jeg har ikke nogen shotgun. Jeg er en god tag. Det var med mig! Ej, dang it! Han er fuld. Nå, no, okay. Burning, han er ramt for lidt skjold. Perfekt. Ah, shit, den anden er nede ved mig. Jeg brænder i begge to, det er lidt spændende. Den anden er... Den, han er i garage. Han er ovenpå. Masse liv. Nice. Han er med mig. Åh, oh, der er købt den. Der fik jeg ikke lige bygget. Den er... Yeah! Åh, oh, okay, hvordan fanden rammer du om der? Jeg ved, jeg sgu ikke. Nej, jeg tager en ko! Hvorfor? What? Gale klods! Ja, præcis. Holy shit. Tre liv. Gale klods. Det er sådan lige med koen. Ej, det er perfekt. Det er sådan en anden måde for at tække det hele. Det er bare... Det bliver en ko, når man lige har nakket en. Det var sjovt. Kan man fange den i den her? Det er nej. Men der kan man fange den. Og der er nogen bag, tror jeg. Hvad var den? Der. Oh. Jeg tror, han er lidt en bot. Ja, han havde. Ja. Jesus Christ. Fuck. Han er mega clean. Ej, han kunne ikke gøre sig ud. Ej, det får du bare ikke lov til det. Hvorfor er det ikke, at døde den fejl der? Nej, han er meget lukket herinde. Han er den hvide skid. Det er ærgerligt, jeg ikke rammer noget. Jeg ved ikke, hvordan det ikke er nogen, der døde den fejl der. Nej, og der var en død der. Hvor han ikke løg ind. Mega low. Au. Nice. Fuck, der var der gang i den. Hvad er det, du nok sige? For helvede, mand. Hvorfor kan vi ikke bare få lidt ro? Er det ham igen? Okay. Oh, fuck. Ja, med big pump. Nej, nej. Wrecked. Holy shit, det er sådan nogle gamers, man møder lige nu. Jo. Jeg har lidt problemer her. Ja, jeg har problemer lige.
Man meget low inden den rigtige. Er det en der ja. Lagt også? Det wow, okay. Min god. Positiv. Ja. Bedst. 160. Er de inde ved dig? Det er nok. Held dig lige at peek. Mate, du vil gerne. Hvad er det? Prøv at dække, jeg er bange. Det er en railgun, tror jeg. Den har jeg ikke så god. Nok er den ene. Er der en railgun? Han har ramt 99 skjold. Det er jo faktisk okay meget skjold. Han er cracked. Han har ramt 30 ved, han er død. Ej, det er ikke reload en shit. Skal det være? Han er nok ham med rundt 100. I kalder mig Jørgen fra Jylland. Ej, du må ikke få ham af. Åh, big pump. Hvad fanden er det en... Hvad er jeg kommer nu på? Au, der er nogen. Du er på nede. Nogen på mig. Lige på ja. Åh, bag dig. Jeg rammer ikke meget. Jeg rammer nothing. Det var ikke big shield level pop. Det var... andre nu. Lige der med det der. Så kom ind. Fuck, han er fuld liv! Nej! Så hvad fuck? Hvor var han fuld liv? Wow. Åh, dang it. Ej, det var stedet. Ej, der har været fest i dag. Hold da kæft. Ja. Det er sådan, det har været sådan, ingen fest til kæmpe fest. Ja. Så har jeg måde bare led og led og led, og så er helt døren der. Ja. Fortnite in a nutshell.